De der tal, vi ser i pressen, det er bare en brøkdel af, hvad der virkeligheden foregår derude. Lone Simonsen er professor i folkesundhed ved Roskilde Universitet og en af verdens førende kapaciteter inden for epidemiologi. Hun skal sammen med sit team udvikle matematiske modeller til forudsigelse af, hvordan fremtidige epidemier kan udvikle sig, samt rådgive myndighederne om håndteringen af covid-19-udbruddet. Carlsbergfondet har netop støttet hendes arbejde med matematiske pandemimodeller, mens krisen udfolder sig. Vi er nødt til at arbejde næsten døgnet rundt for at finde ud af, hvad der egentlig er, der sker, og hjælpe vores regering til at forstå, hvad der vil ske fra et epidemisk synspunkt, hvis man gør forskellige ting. Det er virkelig en fantastisk øjeblik for sådan en som mig. Vi har glemt, hvor meget en epidemi faktisk kan skabe af dødelighed. Hvis vi sidder og ser på et årligt dødsfald helt tilbage til 1750, så kan man simpelthen se sådan nogle fordoblinger i nogle år, og det er typisk koppeårene. Der dør der så mange børn, så det faktisk får hele dødeligheden til at fordobles. Og det er jo ikke noget, vi ser nu nogensinde altså. Og så ser vi koleraepidemien, som også var sådan et betydeligt blip, hvor 3% af Danmarks befolkning nok døde. Og så ser vi spanske sygen, hvor 0,2% af befolkningen døde. Et eller andet sted mellem observationer og teori og modeller ligger det bedste, vi kan gøre. Det er jo det samme med økonomer, som skal gætte på, hvad der sker nu. De bliver nødt til at se på fortidens økonomi for at få nogle idéer om, hvad der er vigtigt og hvad for nogle parametre, man skal holde øje med. Under den spanske syge i 1918 er der især 2 amerikanske byer, man kigger på. Byen St. Louis, der valgte hurtigt at lukke skoler, butikker og biografer, i modsætning til Philadelphia, som ikke gjorde noget og tillod store forsamlinger. Det bevirkede op mod 80% større dødelighed end i St. Louis. Og baseret på det talmateriale kan man statistisk modellere sig frem til, at hvad der virkelig er vigtigt, er at komme hurtigt med sådan nogle tiltag. Den har faktisk overrasket mig på den måde, at den gjorde det, som vi var bange for, at en coronavirus ville finde på. Og det er ved at blive rigtig, rigtig meget bedre til at sprede sig. Det ene er, at den spreder sig lige så hurtigt som spansk influenza. Altså hvis du har den, giver du den i gennemsnit til 2,5 andre mennesker. Det var ikke tilfældet under SARS, der havde man en hel uge fra, at man blev syg, til man begyndte at sprede til andre. Og det gjorde det muligt at inddæmme den. Så jeg vil skyde på, at vi kommer til at se, at det vi har gjort med at handle hurtigt og lave nogle dramatiske tiltag, som vi har, det har virkelig forstået at holde den der virus i ave et stykke tid. Men nu skal vi i gang med at skrue op for den, så vi kan komme igennem det til den anden side, så vi har den der immunitet. Og dermed vil den her nye virus overgå til at være en sæsonvirus, ligesom vi kender fra sæsoninfluenza. Og så er vi færdige med det. Så lige i øjeblikket er vi nok 4 uger inde i den første bølge af den her pandemi. Man må regne med, at det tager et godt stykke tid, før at den virkelig går nedad igen og slutter. Det gør den nok hen over sommeren. Det plejer vi at se med den her type sæsonvirus. Og så kommer der igen en bølge formodentlig i efteråret og vinteren. Og det hele går ud på faktisk, at sådan en sygdom, som spreder sig så relativt ukontrolleret, at man er nødt til at komme op på, at ca. 50% har haft den og er immune nu. Og det vil sige, at det tager et stykke tid, før man kommer dertil. Det tager i hvert fald nok 2 bølger med den her, det tror jeg. En virus som covid-19 opstår ved kontakt mellem dyr og mennesker. Vi er over 8 milliarder mennesker på den her planet, og der er en masse dyr med alle mulige virus. Og sådan nogle ser vi jo hele tiden, sådan nogle små kæder af smitte, der kommer, og så ser man, at det stopper igen. Vi har aldrig før set en coronavirus-pandemi. Men vi holder øje med alle de der hundredvis af trusler hele tiden. Det er bare ikke så tit, at der er en, der faktisk bliver til en pandemi. Vi regner med sådan i gennemsnit, hvis vi ser på de sidste 200 år, at det sker cirka en gennemsnit en gang hver 40. år. Et af de afgørende spørgsmål er, hvor farlig en epidemi som den, vi oplever nu, egentlig er. Mit personlige håb er, at vi faktisk ret snart forstår, hvor mange egentlig, der dør af den her virus. Det er en parameter, som er enormt svær at få styr på. Nogle mener, at 2% af alle dem, der bliver syge, dør. Og jeg tror, det er et sindssygt overestimat. Jeg tror, det er meget mindre, 10 gange mindre måske. Det er noget, vi først kan forstå, når vi ved, hvor mange mennesker, der er blevet smittet. Og det kan vi få fra studier, hvor man tester rigtig, rigtig meget, som man nu gør i Island og har gjort i Sydkorea nogle steder. Og så kan man vide, hvor vi er henne i forhold til de der 50%, vi skal op på. Er vi på 10% nu eller 20%? Det vil jeg rigtig gerne have, vi forstod her allerede i slutningen af den første bølge.